Nu. Vil fru Johanne Thorning-Vilhelmsen ikke redegøre for sine synspunkter omkring cafépengestøtten til de unge, bragt i avisen Vogteren i sidste uge? Jo, hvis vi nu ser det fra den anden side, Per Lykke Barfod, ja, så kunne de unge så godt komme på en højskole, og så kunne de bruge tiden der. Synes fru Johanne Thorning-Vilhelmsen virkelig, at det kan være rigtigt, at man i sådan en global tid skal lade de unge bide i det sure æble? Og der må jeg lige afbryde, Per Lykke Barfod. Vi har altid sagt, at vi lokker med gulerødder og ikke æbler. Men så er det, jeg må indskyde, at der tydeligvis ikke er taget højde for mangel på grøntsager på grund af randzoneloven, som jeres regering har indført. Jo, men her er det, at oppositionen ikke har forstået vores hensigter med at give grisen mere penicillin. Og det er jo netop for at hjælpe landmanden fuldt ud med konstitutionen i randzoneloven. Ja, men så min gamle regering har altid holdt på, at man skal kunne købe røde pølser på recept. Og jeg er meget glad for, at den nye regering endelig har indset, at det er fuldt fornuft. Se, der har vi problemet, som den gamle regering igen og igen overser. Ja, så må jeg bare konstatere igen, at kineserne overtrumfer de danske børn. Se, jeg tror lige, vi hørte et løftebrud. Det er en misforståelse. Der er ikke at tale om løftebrud. Hvis man vil indgå i regeringssamarbejde, tak, så bliver man nødt til at tage takeaway. Og det vil bare acceptere. Det er en del af gamet. Endnu har jeg ikke fået svar på mit allerførste og meget simple spørgsmål. Fru Helle Thorning-Vilhelmsen, skal de unge have takeaway-støtten eller ej? Der vil jeg give mig et ærligt svar. Tiden er gået.